jeres alle sammen i den her video, vil jeg bare fortælle. Eller nej, jeg vil spørge om, at vi vil se en 24 timers challenge i mit legehus. Hvis I gerne gider det, så smid sgu lige et like, det er dernede. Og så skriv en kommentar. Og så må vi se, hvad det bliver til. Jeg håber virkelig meget, at I gider det. Jeg har virkelig meget lyst til at prøve det. Jeg ved ikke, om I kan se det herude. Det er herude siden. Om jeg skal tilbringe 24 timer i lighthus, skriv en kommentar. Og se, hvilket lækre. Hvilket lækre. Det der, det er min. Det er min, som er min. Det der høretelefoner. De virker ikke. Det er lidt skridt. Det der, det er min stol. Det der, det er et hoved til en støvsuger. Jeg ved ikke, hvorfor det ligger der. Men hvis I vil se en 24 timers challenge i et legehus, ses, så smid et like, smid en kommentar, så ses vi bare.